Ohoj alle sammen. Nej, fuck. Jeg glemte sgu min intro. Så er vi vist klar. I dag er det blevet tid til nogle gyserhistorier. Sidste gang var det kun én, og den her gang er det lidt flere. Inden vi lige går i gang, så skal vi lige have gyserhatten på. Now let's begin. En gang var der en mand, som havde en kone, der brugte alle hans penge uden at spørge ham først. Så derfor fik manden et enormt had og ville slå hende ihjel. Han ville gøre det på en fin restaurant. Ingen aner hvorfor, men det ville han bare. Så derfor inviterede han hende ud for at spise. Da de kom hen til restauranten, spurgte manden, kan jeg bestille et bord? Tjeneren svarede, nej herre, vi sælger kun mad, ikke møbler. Fortsættelse følges ikke. Der var engang fire venner, som skulle overnatte sammen. Om aftenen hyggede de sig med fjernsyn. Men så lige pludselig, så out of nowhere, så hørte de sådan en mærkelig lyd. Så fandt de efter et stykke tid ud af, at det kom fra køkkenskabet i køkkenet. Hans, som var en af de fire venner, gik meget uroligt derhen. Da han åbnede, så han nogle chipsposer, der havde ligget meget mærkeligt ovenpå hinanden, som der gav sådan en lille raslelyd. Så blev de mega lettet og hyggede sig resten af aftenen med chips og sodavand. Så skete der ikke mere spooky den aften. En dværg var på flugt fra politiet, fordi han havde halshugget Trump. Han fandt så en meget gammel og nærmest forladt bar. Han ville ikke gå derind, men han blev nødt til det. Da han kom ind, sad der kun én mand, og han sad og spillede kort. Manden spurgte dværgen, spiller du kort? Dværgen svarede, nej, for sådan er jeg bare født. Nu kommer den sidste, og den allermest spooky. En gang var der en dreng, som havde sin bedste ven på besøg. De satte sig til at se en horror movie film. På et tidspunkt skulle en af drengene på toilet. Der gik overraskende lang tid, så derfor gik den anden dreng hen for at tjekke. På vejen stoppede han pludselig foran køkkendøren, fordi han så et skygge, der lignede et overnaturligt væsen. Men da han kiggede, så var det bare hans ven, der stod og dabbede. Okay, det var cringe. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I kunne, så må I meget gerne give like, subscribe, så vi bliver super glade. Og så må I også gerne like, hvis I vil gerne vil have flere af de her gyserhistorie, så er der ikke andet end at sige end ohoj!